Ja, god aften den her tirsdag aften, og i Jesu navn velkommen til. Er det ikke skønt at være frelst? Er det ikke skønt at høre Jesus til? Bare sig det til dig selv en gang imellem derude. Tag og opmuntre dig selv ved, at du er født på ny. Du har fået Guds hellige ånd ind i dit hjerte. Gud, som har skabt alle ting. Jeg her til aften arbejder med en salme til noget undervisning i folkeskolen. Jeg er nemlig folkeskolelærer. Og det er den her salme af Brorsen, der hedder Op alt den ting Gud har gjort. Og jeg sad og analyserede på den og skrev ting ned. Men hvor er det vidunderligt, mens jeg sad og læste den her salme, og læste, hvordan Brorsen han bare siger, hvad skal jeg sige, hvad skal jeg sige, når jeg er i havets dybe grunde, osv. Hvad skal jeg sige, når jeg ser de mange fuglesving deroppe, osv. osv. Uanset hvad ham Brorsen han kigger på, så er han forundret over Guds store skaberværk, og han finder ikke ord til at udtrykke hans betalelse, hans forundring. Han må bare sige, hvem har ret den visdom, og skulle sige noget af alle disse ting, Gud alene. Hvordan kommer han frem med sin visdom, Gud? Ved at udtrykke sig selv i et skaberværk, der taler indirekte til menneskets sanser, indirekte til menneskets sjæl og følelser, og siger, hvor er jeg vidunderligt stor. Herren selv udtrykker sig til mennesket igennem sit skaberværk. Men sammen med det vil jeg sige, er det ikke vidunderligt at høre Jesus til? Er det ikke vidunderligt at være født på ny, og at Helligånden bor i dit og mit hjerte? For det er nemlig det, Gud Jesus har gjort ved os. Han fødte os på ny. Han gav os den Hellige Ånd som en gave, som pant på, at vi en dag skal komme hjem. Så vi får en forsmag på himlen her, og det er skønt, og det er vidunderligt. Jeg vil bare sige, at det er vigtigt, at vi ofte glædes over vores frelse. Det er vigtigt, at vi med Paulus fra Filipperbrevet fra side 250 til omkring 52 eller 55 i Det Nye Testamente siger, at vi må glæde os i Herren. Lad os glæde os i Herren hver en dag og mindes, at vi er Guds børn. Men ikke nok med det. Jesus har lagt en vandring ned for os, kære venner. Og lad os være opmuntret i vores vandring. Lad os være positive i vores tro. Lad os være opmuntret i håbet på, at Gud, han er den, der leder os og bevarer os hele vejen. Lad os søge Gud i bøn. Lad os søge Gud i bibellæsning. Lad os søge Gud dag og nat. Ligesom David siger i Det Gamle Testamente, lad os søge ham og grunde over hans ord, når vi slumrer og når vi er vågne, eller hvad vi laver. Lad os altid mindes, at Herren han bor i vores hjerter, og lad os udnytte de gunstige øjeblik, for dagene er onde, står det i Det Nye Testamente. Dagene er onde, tror jeg, betyder, at vi lever i en syndfuld verden. Vi lever i en mørk verden, hvor menneskets gerninger egentlig er onde oftest. Og derfor, når dagene er onde, og vi står som lysets børn i denne verden, så lad os søge det gunstige øjeblik, for der er mange onde øjeblikke. Livet er ikke retfærdigt. Nu tænker jeg selv her. Livet er ikke retfærdigt, men alligevel er vi sat i denne verden til at udøve retfærdighed. Er det ikke en skøn ting? Livet er ikke retfærdigt, fordi der er synd i denne verden, men vi er sat på denne jord som født på ny kristne til at så at være retfærdig og virke retfærdighed ind på denne jord. Og det er en skøn ting. Det kan vi også glæde os over. Tænk sig, at Gud siger, at vi er retfærdige, fordi han er retfærdig. Du vandrer altså rundt som født på ny kristen som en retfærdig, fordi Jesus han bor i dit hjerte. Jeg synes, det er skønt at vågne op om morgenen og sige til sig selv, jeg er en retfærdig. Jeg synes, det er skønt om morgenen at sige til sig selv, jeg er himmellys i denne verden. Jeg kan fryde mig i Guds frelse, fordi jeg er et Guds barn. Jeg kan være glad i min Gud. Amen. Det er vidunderligt at høre Jesus til. Det er vidunderligt at være en kristen. Det er vidunderligt at være på vandring med den levende Gud. Vi som tilhører kristne menigheder, vi som er en del af et menighedsfællesskab, vi som er født på ny, vi skal altid være glade. Det er ikke en ordre, men det er en opmuntring, og det er en god opmuntring, for Jesus han siger igennem Paulus, vær altid glade. Jeg siger igen, glæd jer i Herren, fordi Herrens glæde er vores styrke i denne verden. Amen, ja, og derfor kan vi være glade. Det går mod sejr, synger vi i en sang i evangeliesalen, hvor jeg kommer. Det går mod sejr i Herrens navn, og det er nemlig i Herrens navn, det går mod sejr i vores liv. Kære bror, kære søster, en dag skal vi stå derhjemme ved tronen, ved faderen. En dag skal vi stå derhjemme og takke Jesus for alle ting. Og ved I hvad der står? Jesus skal selv binde op om sig selv og komme hen og varte os op. Jamen hvad er det der for en stor Jesus vi har? Vi ved alt er skabt ved ham, til ham, af ham osv. Det antyder Johannes i Johannes evangeliet. Ja, Johannes han vil dog nok sige hans navn, men antyder, i begyndelsen var ordet, ordet var Gud, ordet var hos Gud. Det blev til kød og tog bolig blandt os. Han antyder blot det her med, at Gud blev menneske. Han antyder det. Måske fordi han var en jøde, og man i den jødiske tankegang faktisk havde lidt svært ved at forene sig med, at Gud skulle blive menneske. Men man så på Gud Jave som den store skaber Gud, og lige pludselig så begynder de her apostle, som mødte Jesus, at tro på, at Gud blev menneske.
Så han antyder måske kun, fordi det faktisk er svært for ham at tige sin mund, at Gud blev menneske. Så på den her famlende måde siger han, Gud blev menneske osv. ved at han blev kød iblandt os. Guds ord blev kød iblandt os osv. Nok om det. I hvert fald, Jesus han bor i vores hjerte ved den hellige ånd. Og det er skønt, og det er vidunderligt. Så lad os være opmuntret. Lad os være glade. Lad os fortsætte i denne uge her, uge 20, som Herrens glade vidner. Lad os bede Jesus om at fylde vores ånd med glæde og med fred, og lad ham lede os i de forudberedte gerninger. Lad glæden være din styrke. Det skal være min opmuntring. Lad glæden i frelsen være din styrke. Jeg siger igen, glæd jer. Hvor vil det være skønt at komme hjem til Herren en dag. Tænk sig om at komme hjem til Jesus, som vi jo gør, og han siger til en, ved du hvad? Det har været super godt, fordi du har været med til at opmuntre i tro. Du har været med til at opmuntre brødre og søstre i troen. Du har været med til at være en bevarende kraft, fordi du har opmuntret til at være glad i den frelse, jeg gav min menighed. Det synes jeg vil være skønt at få at vide af Herren. Og det kan blive dig til del, det kan blive mig til del, fordi vi opmuntrer hinanden. Er opmuntring vigtigt? Det er rigtig, rigtig vigtigt, og det er Helligåndens inspireret. Paulus han siger, når I kommer sammen, har en af jer en sang, en salme, en påmindelse, en formaning osv. Hvorfor? Fordi Paulus ved, udtrykt igennem hans hjerte ved Helligånden, at opmuntring er vigtigt. At formaning er vigtigt. At fællesskab om Jesus Kristus er vigtigt. Og vi må opmuntre hinanden i den positive tro. Din tro og min tro. Så det skal bare være ordene her til aften. Lad os være frimodige i vores tro. Lad os være glade i vores frelse. Lad os holde hovederne højt op og stråle som lys i denne verden som himmellys. For dagen er onde i verden, så lad os bruge de gunstige øjeblikke. Vi har modtaget Guds hellige ånd til at blive ledt af, til at blive inspireret af, til at tro af, til at bede i, til at meditere i, til at kæmpe i, til at leve i, til at sove i osv. Ja, endda til at spise i, når vi velsigner maden. Så lad os være glade, bror og søster. Lad os være opmuntret i vores tro. Træd fremad med faste skridt, så vi retter knæene, de slatne slappe knæ, og træder lige skridt fortsat på frelsens vej. Amen.